Har du nogen gang følt, at til trods for al indsats, du lægger ned, så kommer du ikke videre i livet? At det er noget usynligt, som blokerer vejen din mod velstand og succes? I denne video går vi ret på sak. Det findes 5 ting i hjemmet dit, som kan tiltrække fattigdom og stagnation, og som holder dig fanget i en evigvarende rutine. Dette handler ikke om overtro, men om energiprincipper, som har kraften til at fuldstændig forandre livet dit. Tænk dig, hvordan det ville være, hvis du, ved at kvitte dig med disse tingene, endelig kunne åbne dørene for nye muligheder, overflod og en fornyet følelse af fred og harmoni i livet dit. Hvis du nogen gang har følt, at det du ønsker altid er uden for rækkevidde, er det på tide at ændre på det. Informationen, jeg skal dele med dig, er enkel, men kraftfuld. Og hvad om jeg fortalte dig, at bare ved at se denne videoen, kan du tage det første steg mod at tiltrække dig alt, du altid har ønsket. For hvert minut, som går, kan det være, at du samler op energier, som saboterer indsatsen din. Er du klar til at finde ud, hvad som holder dig tilbage, og hvordan du kan eliminere disse hindringerne en gang for alle? I denne videoen skal vi udforske, hvordan små justeringer i miljøet dit kan give overraskende og varige ændringer. Er du forberedt på at åbne op for nye energier i livet dit? For at frigøre alt, som blokerer vejen din til lykke og succes? Hvis svaret er ja, fortsæt at se, og se hvordan du kan bruge denne kundskaben til at forvandle hjemmet dit til en ægte magnet for velstand. Dette er ikke bare en hvilken som helst video. Det er starten på en ny fase i livet dit. Så hvis du er klar til at ændre din virkelighed, må du ikke gå glip af noget. Det jeg skal dele med dig nu, kan være katalysatoren du har ventet på. Lad os gøre dette sammen, og jeg garanterer, at du på slutten af denne videoen vil være mere forberedt end nogen gang på at omfavne alt det universet har at tilbyde dig. Før vi går videre til videoens næste del, vil jeg gerne invitere dig til at tage et skridt, som er afgørende for vores rejse sammen. Hvis du synes, dette indholdet er værdifuldt, vurder at abonnere på kanalen, dele denne videoen med venner eller familie, som også kan drage nytte af denne informationen, og like igen en kommentar nedenfor med dine erfaringer eller spørgsmål om virkelighedstjek. Din deltagelse er vigtig for at hjælpe os med at fortsætte at udforske temaer, som ændrer opfatninger og liv. Hvis du er skeptisk til, at loven om tiltrækning kan forandre livet dit, er kanskje ikke denne videoen noget for dig. Men hvis du er interesseret, anbefaler jeg, at du ser hele videoen. Det er afgørende, at du forstår alt, jeg skal dele for at opnå de resultater, du ønsker. Lad os begynde med det grundlæggende. Alt i universet består af energi. Fra dig selv til hver eneste genstand i dit hjem. Alt har en energisk vibration, som enten kan løfte dig fremover eller holde dig tilbage. Da jeg først forstod dette, begyndte jeg at granske alle ejendelene mine nøje. Jeg opdagede, at mange af dem havde forbindelser til fortiden min. Da jeg kvittede mig med dem, begyndte jeg at opleve mirakler i livet mit, som jeg aldrig havde drømt om. Så sæt af nogle minutter til at lytte nøje, for informationen, jeg skal dele med dig, er utrolig kraftfuld. Hvis du klarer at anvende den i dit eget liv, vil du også opleve mirakler. De 5 tingene, jeg nu skal tage for mig, er knyttet til princippet om vibration. Lad os begynde med den første ting, du bør kvitte dig med hjemme. Klæder du ikke længere bruger. Når du køber et plag, bærer det med sig en bestemt energi, som genspejler situationen, du var i, da du købte det. Tænk efter. Har du nogen gang købt klæder, du elskede og brugte ofte, men som du efter en stund sluttede at bruge? Ved du hvorfor? Fordi du har forandret dig. Vi udvikler os hele tiden, og det du engang likte, passer kanskje ikke længere til den du er nu. Klæder du ikke længere bruger, bærer med sig energien fra fortiden, og den kan være ude af takt med din nuværende energi. At beholde disse klæderne kan hindre dig i at gå videre, så det er vigtigt at rydde i skabet og kun beholde de plaggene, som gør dig glad, komfortabel og selvsikker, når du ser dig i spejlet. Klæderne du ikke længere bruger,
kan du give bort, hvis de fortsat er i god stand, eller kaste, hvis de er udslidt. Men før du kvitter dig med dem, tag dig tid til at gøre noget vigtigt. Hold hvert plak i hændene dine og sig tak for mindene og tiden der har haft sammen. Hvert plak har sin egen energi og trænger en værdig afsked for at fuldføre sin cyklus. Når du brugte disse klærne, bidrog de sandsynligvis til mange gode øjeblik i livet dit. Og sig tak hjælper dig at frigøre denne energien og åbner op for ny, positiv energi i livet dit. På denne måde kan du skabe en ny begyndelse og invitere nye og spændende oplevelser ind i livet dit. Den andre ting, som kan blokere energien din, er ødelagte genstander. Dette kan være alt fra et køkkenredskab til et dekorativt element som en vase, et spejl, et maleri eller en hvilken som helst anden genstand i hjemmet dit. Husk, at hjemmet dit er dit tempel, og det er vigtigt at tage godt vare på det. Når du har ødelagte genstander i hjemmet dit, kan de forstyrre flyten af positiv energi. En knust tallerken, en skadet vase eller et sprukket spejl kan virke ubetydelige, men disse genstande bærer med sig negative vibrationer, som kan påvirke dit generelle velvære. I stedet for at prøve at reparere disse ødelagte tingene, er det ofte bedre at kvitte sig med dem. Når noget er ødelagt, mister det sin oprindelige integritet og energi, og det bliver en hindring for positiv energi. Akkurat som du gjorde med klærne, du ikke længere bruger, sig farvel til de ødelagte genstandene med taknemmelighed. Tak dem for tjenesten, de har givet dig, og for rollen, de har spillet i livet dit. Anerkend øjeblikkene og mindene knyttet til dem, og kast dem derretter på en ansvarlig måde. Denne handlingen af taknemmelighed hjælper dig at frigøre eventuelt genværende energi, genstanden måtte indeholde, og skaber plads for ny, positiv energi til at strømme ind i hjemmet dit. Når du fjerner ødelagte genstander fra opholdsrummet dit, vil du mærke en mærkbar forandring. Hjemmet dit vil føles lettere, mere harmonisk og indbydende. Energien vil flytte frit, og du vil opleve en fornyet følelse af fred og klarhed. Det er vigtigt at jævnligt gå gennem hjemmet dit for at opdage ødelagte genstander og håndtere dem umiddelbart. Ved at opretholde et hjem, som er frit for rod og godt vedligeholdt, skaber du et miljø, som fremmer din velvære og personlige vækst. Hjemmet dit reflekterer din mentale tilstand, så at holde det frit for ødelagte genstander er et enkelt, men effektivt skridt mod at forbedre den positive energien i livet dit. Omfavn denne praksisen og oplev forvandlingen, det giver i dit opholdsrum og din generelle følelse af lykke og balance. Den tredje ting, du bør tage hensyn til, er skidtne eller udslidte sko. Denne lærdommen kommer fra en af mine fremmeste lærere inden metafysik, som lærte mig, at livets rejse reflekteres i skoene, du bruger. Skoene dine er ikke bare funktionelle, de bærer med sig energi og kan påvirke retningen i livet dit. Derfor er det vigtigt at holde dem rene og i god stand. Når du kommer hjem, gør det til en vane at rengjøre skoene dine. Denne enkle handlingen hindrer negativ energi eller ydre påvirkninger, som skoene kan have plukket op fra at komme ind i hjemmet dit, som jeg anser som dit tempel. Tænk på det. Hvis skoene dine er slidte og skidtne, vil du, at den energien skal forme din livsvej? Sandsynligvis ikke. At holde skoene i god stand er som at sikre, at din rejse gennem livet bliver jævn og positiv. Hvis skoene dine er udslidte og ikke kan repareres, er det bedst at erstatte dem med nye. Nye sko støtter ikke bare din fysiske komfort, men symboliserer også en ny start og en klar vej fremover. Skoene dine bærer vægten af kroppen din hver dag og absorberer energien fra omgivelsene, når du går gennem din daglige rutine. Dette er et stort ansvar, så det er vigtigt at vise dem omtanke og omsorg. At holde skoene rene og i god stand er en lille, men betydningsfuld vane. Når du tager dig tid til at rengjøre skoene dine regelmæssigt, tager du ikke bare vare på et tilbehør, men også på livsrejsen din. Det er en enkel daglig rutine, som bringer positiv energi ind i hjemmet dit og hjælper dig at gå videre med selvtillid og klarhed.
Så næste gang du kommer hjem, tag et øjeblik til rengør skoene dine, tjek dem for slitage, og hvis de trænger byttes ud, gør det uden nøle. Ved gøre dette, sikrer du, at livsrejsen din forbliver uforstyrret og positiv. Husk, et par rene og velholdte sko er mere end en modtejtring. Det er et symbol på livets sti og energien, du bærer med dig. Den fjerde ting, du bør undgå at have i hjemmet dit, kræver speciel opmærksomhed, da mange ofte er følelsesmæssigt knyttet til disse genstandene. Jeg refererer til genstander og klæder, som tilhørte personer, som ikke længere er blandt os. Selvom det er naturligt at ønske at bevare mindene, er det vigtigt at huske, at mindene skal opbevares i dit sind og hjerte. Alt andet er energi, som er knyttet til fortiden. Hvis nogen ikke længere er til stede i livet dit, lad dem gå. Tillad deres ånd at fortsætte sin rejse, uden at holde fast ved deres egendeler. At beholde slike genstander kan føre til følelsesmæssig stagnation i hjemmet dit og hindre indgangen af ny, positiv energi. Fokuser heller på at omgive dig med ting, som er en del af dit nåværende liv. Fortiden er borte. Den eksisterer ikke længere i den fysiske verden. Som det siges, lad de døde begrave sine egne døde. Ved at give slip på disse genstande, åbner du op for nye minder og oplevelser, som er i tråd med den, du er nu. Dette betyder ikke, at du glemmer de, du har mistet. Det betyder bare, at du ærer dem ved at give slip og gå videre. At holde hjemmet dit frit fra fortidens energier bidrager til et friskt og levende miljø, som giver dig muligheden til at trives og tage imod positive forandringer i livet dit. Den femte og sidste ting, du bør kvitte dig med, er rod. Energien i hjemmet dit trænger og flyte frit. Jo ryddigere dit miljø er, desto mere energi vil cirkulere. Forsøg at holde hjemmet dit godt organiseret, åbne vinduerne for at slippe en frisk luft og sollys, og sørg for, at ingenting hindrer energiflytten. Fyld hjemmet dit med vakre planter, som bringer glæde til hjertet dit. Gør sengen din hver morgen, og tak for den hvilen, den giver dig. Husk, at dette også er en form for energi. Stræbe efter at gøre hjemmet dit så harmonisk som muligt. Det handler ikke om luksus, men om energi i bevægelse. Når du begynder at implementere de 5 principperne, jeg har delt med dig, vil du mærke en betydelig forandring. Du vil føle dig lettere, og du vil se, hvordan situationer i livet dit begynder at løse sig. Lad energien flytte frit, og livet dit vil blive væsentligt bedre. Ikke bare tro på mine ord, prøv det selv. Engang sagde en stor lærer inden metafysik til mig: hvis du vil, at når tiden din skal være fantastisk, må du give slip på fortiden. Ryd op i hjemmet dit. Fjern al negativ energi, som ikke længere resonerer med dig, og snart vil du se mirakler ske. Når vi når nærmere os slutten af denne videoen, husk, at tilstanden til hjemmet dit har en betydelig indvirkning på din energi og generelle velvære. Det er virkelig fascinerende, hvordan små ændringer i vort miljø kan have en dyb indvirkning på levende vore. Ved at kvitte os med ting, som klæder vi ikke længere bruger, ødelagte genstander og ejendeler fra afdøde kjære, skaber vi plads for positiv energi til at flyte frit. Dette minder os om, at alt rundt os bærer energi. Det er en kontinuerlig dans mellem vort miljø og vor egen energi. Når vi bevidst vælger at omgive os med ting, som harmonerer med den, vi er i dag, åbner vi dørene for en utrolig forvandling. Vi styrker taknemmeligheden ved at sige farvel til vores ejendeler. Det er en måde at ære deres rolle i vores liv og omfavne det nye kapitel, som venter. At eliminere rot og skabe plads til ting, vi virkelig elsker og resonerer med, er også en givende proces. At skabe et harmonisk og levende hjem handler ikke om perfektion eller kostbar dekor, men om at fylde hjemmet med positive vibrationer. Enten det er ved at slippe ind frisk luft og sollys, lægge til vakre planter eller bare holde alt ryddigt. Disse små, men betydningsfulde tiltagene inviterer mirakler ind i levende vore. Det er som en dominoeffekt. Når vi justerer vort fysiske miljø med vor energi, begynder vi at opleve positive forandringer og en følelse af lethed. Det er en spændende rejse af selvopdagelse og bevidst livsførsel. Derfor opfordrer jeg dig til at tage tak
og begynde denne rejsen med at skabe et rum, som nærer din sjæl og fremmer din vækst. Observer, hvordan disse ændringer reflekteres i andre områder af livet dit. Husk, at hjemmet dit er dit tilflugtssted, og ved at harmonisere energien der, lægger du grundlaget for, at utrolige ting kan ske. Lad os omfavne kraften i vort miljø. Lad den positive energien flytte, og vær vidne til magien, som udfolder sig i vores liv. Tak for, at du fulgte med helt til slutten af denne videoen. Jeg håber, du har fundet informationen værdifuld og inspirerende. Hvis du ønsker at fortsætte rejsen mod et mere harmonisk og energisk liv, inviterer jeg dig til at abonnere på kanalen. Giv gerne videoen en tommel op, hvis du likte indholdet, og like igen en kommentar med dine tanker eller spørgsmål. Din deltagelse og støtte betyder mye, og jeg ser frem til at dele mere indsigt med dig i fremtiden. Tak for nu, og på gensyn i næste video.